Jeg skal lave Emil-opgaven, og ja, vi skal finde ud af, om Emil han får puttet. Og Emil, vi ved, at der er 30 meter hen til det skur, de skal løbe hen til. Og vi ved, at Emil han får et forspring på 5 meter. Så siger vi 30 plus 5, det giver 25. Det vil sige, at vi tager 25 og dividerer med, hvor hurtigt det tager Emil at løbe i sekundet. Og det får vi at vide, at det tager ham 4 sekunder at løbe. Og det får vi til 6,25 sekunder. Ja, og det var så Emil, ikke? Så skal vi så se, hvor hurtigt Emils far Anton er. For at se, om Emil får puttet. Og Anton han får ikke et forspring på 5 meter, så han skal løbe 30 meter. Og så skal vi så dividere det med, hvor hurtig han er. Og han er 5 meter i sekundet, så hurtigt løber han. Og det giver 6 sekunder. Derfor kan vi så se, at det er hurtigere for Emils far at løbe end Emil. Og Emil han får